Jeg vil bede om at sige noget om kontaktallergi. Og her kan I se de årsager, der er til arbejdsbetinget eksem. Og allergenerne udgør kun en del af dem, så det er ligesom en repetition af det, du sagde. Når vi taler om kontaktallergi, så taler vi om allergi, der opstår over for kemiske stoffer. Og det kan fx være metaller, det kan være biociderne eller epoxy, som vi har hørt om. Og det er en særlig type allergi, som sådan hedder kontaktallergi. Og det er den diagnostiske test, er en labbetest. Det vil sige, at vi har de kemiske stoffer i en opløsning, tit i vand, eller i alkohol, eller i vaseline. Dem udvælger man efter, hvad man mener er relevant for patienten, og så sætter vi dem i små kammer på ryggen af patienten. Det er jo sådan set noget andet end at tage blodprøven, og det her det er jo en mini-provokationstest. Og så ser vi efter, om der kommer en allergisk reaktion der, ud fra de stoffer, som vi mistænker kan have givet en allergi. Og det, som man, de fleste ved, så er ryggen jo et begrænset område, så det gælder jo om i virkeligheden at kunne vælge de rigtige stoffer. Og der er nogle stoffer, som er meget hyppige årsager til allergi, som vi alle sammen tester med. Det er sådan en basisserie, og så er der nogle, der er ret specielle for erhverv. Og hvis man ikke får de med, som er specielle for erhvervet, så kommer man meget nemt til at overse en allergi, som kan have betydning for den enkelte. I vores klinik, hvor vi selvfølgelig tester nogle specielle cases, så har vi i hvert fald halvdelen af patienterne, der har en relevant kontaktallergi, altså noget, som de er i kontakt med på arbejdet. Der er andre typer allergi. Det kan man få over for proteiner, f.eks. for madlavning. Og der laver man den diagnostiske test enten ved en blodprøve eller ved at prikke ned i huden. Der får man sådan en straks allergisk reaktion, og det kan man også få over for latex. Men det er ikke det, jeg vil tale om i dag. Jeg vil tale om det i den røde klamme. Så har vi hørt meget om irritanterne, som er en anden årsag til arbejdsbetinget eksem. Og så alt det med det våde arbejde, lav luftfugtighed og også friktion. Og risikofaktoren, det med, hvis man har en sart hud, visende sig ved, at man har haft eksem i barndommen, så har man også noget risiko for at blive syg som voksen med håndeksem. Så som sagt, så har vi måske, vi har hos os plads til 100-120 prøver på en ryg, men i virkeligheden er der jo beskrevet 4.900 kemiske stoffer, som har evnen til at give allergi. Og de fleste af dem er jo sjældne årsager til allergi, men for den enkelte, som får en allergi, så er det jo ligegyldigt, om det er hyppigt eller sjældent, hvis man har et problem med det, og det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi formår at finde årsagerne og finde ud af, hvad der er i arbejdsmiljøet, for netop at kunne teste rigtigt. Vi har lavet sådan en lille opslagsværk på vores hjemmeside, Videnscenter for Allergi, hvor vi har taget de stoffer, der er rapporteret og giver allergi i arbejdsmiljøet, og lavet sådan et opslagsværk ved at koble de stoffer, 610 stoffer, med informationer fra produktregistret, og så kan man så søge på konkrete allergener og se, om de for eksempel forekommer i spartelmasse. Det kan være en hjælp, måske mest, hvis man er ude i at skulle lave substitution. Men når jeg nu skal tale her i dag, skal jeg jo ikke tale om de 4.900 stoffer, fordi det er jo ikke relevant for jer, som det kan være relevant for den enkelte. Så jeg skal tale noget om de hyppige årsager til allergi, noget der kan gælde mange forskellige erhverv. Og som allerede sagt, gummikemikalier er højt på listen. Det er konserveringsmidlerne, de findes mange steder. Så er der nogle lidt specielle allergener, som er hyppige i nogle erhverv, men som er interessante, for det viser noget om, hvordan folk bliver allergisk. Og så er metallerne jo også rigtig mange steder, så det er noget af det, jeg vil berøre. Og som sagt, gummikemikalier er den hyppigste årsag til allergi i anerkendte arbejdsskadesager, og det allerhyppigste der er handsker, og det er selvfølgelig, fordi handsker bliver brugt i rigtig, rigtig mange erhverv, hvor man bruger hænderne, og der, hvor man også har vort arbejde. Man tilsætter kemiske stoffer til gummimassen, for at gummiet bliver holdbart og elastisk. Og I kan se et eksempel på en af de her gummikemikalier. Det har en ret simpel kemisk struktur. Det er bitte små kemiske stoffer, og derfor kan de også sagtens trænge ned gennem intakt hud og møde immunsystemet, og derved også skabe en allergi. De her kemiske stoffer, de tilsættes både naturgummi, som vi kalder latex, tilsættes også syntetisk gummi,
altså nitril. Så der er sådan set ikke nogen forskel i risikoen i udgangspunktet, om man bruger nitril eller latexhandsker. Det er nogle stoffer, der bliver brugt rigtig udbredt. Så det er jo rigtig ærgerligt at se, at der som alligevel er sådan en hyppig årsag. Men det er jo ikke noget, der er specielt for Danmark. Det er jo også noget, som tyskerne har gjort op på deres store databaser og fundet. De har skrevet, nothing has changed, og det er sådan set også det samme i Danmark. Vi ser det stadig meget, meget hyppigt som en årsag til arbejdsbetinget eksem, og det er jo samme noget, man måske kunne gøre mere ved, for der findes jo alternativer til de her handsker. Der findes nitrilhandsker, som ikke har de allergifremkaldende gummikemikalier, og gummikemikalierne i den her sammenhæng kalder vi acceleratorer. Beklager, det er et lidt indviklet udtryk. Så der findes sådan set handsker, som ikke indeholder de her allergifremkaldende kemiske stoffer. Så hvis man vil lave primær forebyggelse, det er jo et valg, så kan man vælge handsker uden de her. Vi har lavet en anbefaling til frisørerne at bruge nitrilhandsker uden de her gummikemikalier, fordi de i forvejen har så mange eksemproblemer, og derved også meget nemt kan få en allergi oven i en ekstra allergi. Og hvis man ser på, hvad betyder det? Det her, det er nogle billeder fra en publikation fra Frankrig. Så kan man se, at billedet til venstre, det er en patient, som har fået gummikemikalier allergi ved at bruge handsker. Det er fra sundhedssektoren. Og så har man så anbefalet at bruge acceleratorfri handsker, og det er så billedet til højre efter 6 måneder. Så det her illustrerer jo også, at hvis man faktisk finder allergien, og formår at undgå de stoffer. Det er ikke sådan et, man hele tiden kommer i kontakt med. Man kan sige, det er derfor, at du har fået dit eksem. Så kan man også blive rask. Og nogle gange ser vi det faktisk på ganske få dage en forbedring, efter vi har formået at finde ud af, at det her er et stof, som vedkommende er allergisk overfor, og kan instruere, at det er noget, man lige kan undgå. Den anden side af det er jo, at det er jo også rigtig kritisk, hvis man ikke finder årsagerne, men man bliver ved med at være eksponeret, og det medfører jo det, vi allerede har hørt om, kroniske problemer, og også at man må formentlig til sidst ikke kan være i sin erhverv. Ja. Så i al almindelighed, så er viden om handsker rigtig vigtig for forebyggelse af eksem. Det er vigtigt, hvordan man anvender handsken. Det er rigtig vigtigt at have det rigtige materiale til opgaven. Det er vigtigt, hvilken tykkelse og materiale, hvis man arbejder med kemiske stoffer. Og det er ikke noget, man sådan egentlig kan lave generel rådgivning om. Hvis man virkelig arbejder med kemi, så skal man vide helt specifikt, hvordan de kemiske stoffer, man arbejder med på arbejdspladsen, agerer over for en given handske. Og der er jo nogle stoffer, som de særlige limstoffer, som kan gennemtrænge gummimaterialer på ganske, ganske få minutter, hvis man bruger det forkerte. Så er det også vigtigt at have den rigtige størrelse, fordi ellers så har man ikke et sikkert arbejdsmiljø. Og nogle generelle råd omkring handsker, det kan I finde i den her handskevejledning, som er kommet fra IBAR, men ikke sådan meget det konkrete. Det er jo arbejdsgivers ansvar at stille de rigtige handsker til rådighed. Så er der sådan nogle generelle fif om, at handsker er jo godt, det er for at beskytte en, ikke bare huden, men måske også noget systemisk med optag af stoffer, der ikke er hensigtsmæssige, men man skal bruge det så kort tid som muligt og så lang tid som nødvendigt. Og selvom man tror, at det er evident, at man ikke skal genbruge engangshandsker, så har vi set rigtig meget, at det bliver det gjort på arbejdspladserne, i hvert fald i de små arbejdspladser. For eksempel blandt frisørerne, hvor man bruger engangshandsker til farvning af hår, og så efter arbejdsdagen, så vasker man dem og vender dem og hænger dem op og tager dem på igen næste dag. Og der har man jo så stadig restkemikalier mod huden. Så der foregår jo ting, som ikke er hensigtsmæssige, og som man ikke egentlig tror. Det er også vigtigt, jo, når man har brugt handskerne, også at kunne tage dem korrekt af, fordi ellers så får man jo de stoffer på huden, og det er meget åbenlyst for os, der arbejder i sundhedsvæsenet, men det er bare ikke så åbenlyst for andre. Vi har lavet nogle forsøg med frisører og med sådan en UV-tracer, hvor vi kunne se, at de fik rigtig meget kontaminering af huden, når de tog handsker af. Så det er også en pointe. Så kan man, vil jeg sige, som det ikke er mit emne, at man kan jo få eksem af at bruge handsker i lang tid, så derfor er der jo en tommelfingerregel om, at man skal bruge bomuldshandsker indenunder, hvis man bruger de her okklusive handsker i mere end 10 minutter, og man skal selvfølgelig skifte det, hvis det bliver våde, for at undgå det irritative eksem.
Ja. Så går vi over til det med konservering, altså det med konserveringsmidler, biocider, og hvorfor skal vi overhovedet bruge det? Ja, det er bare sådan, at hvis man har vand i et produkt, så får man også meget nemt bakterier, og det er der ingen, der ønsker, fordi det kan jo også give hudinfektion og være uhensigtsmæssigt på anden måde. Det dekomponerer egentlig produktet, at man har bakterier i det. Så derfor er alle produkter med vandfaser, de er sådan set konserveret. Og her til venstre kan I se en bøtte creme faktisk, som vi samlede ind for en hudpatient, og der er faktisk jo, det er ikke rart, mug med i den her krukke. Og det bliver man jo ikke helbredt af. Så derfor så er der også brugt mange konserveringsmidler, når der er vand. Og desværre er det også sådan, at en del af dem er meget allergifremkaldende, og der er særligt to grupper, det er isotiazolinonerne og formaldehyderne, som giver allergiproblemerne. Og her er en lille oversigt, det er ikke specielt for dem, der er på arbejdspladsen, men de to hyppigste, det er isotiazolinonerne og formaldehyderne, og der er jo en lang række andre konserveringsmidler, der kan give allergi, og I kan se, hvis man samler dem alle sammen, så får man egentlig en ret høj procentdel af vores patienter, der har allergi over for de her biocider. Og det kan jo både være noget, man bliver allergisk over for privat gennem kosmetik- og hudplejeprodukter, men også meget ofte på arbejdspladsen. Det vi har set i de sidste år meget, meget hyppigt en epidemi over for, det er det, der hedder MI, eller også metylisotiazolinon. Og det er et stof i konserveringsmiddel, der blev tilladt i kosmetik i 2005. Og var brugt i industrielt siden år 2000. Mange af jer kender måske blandingen, der også hedder karton MCI, MI. Og det grunden til, at man begyndte kun at bruge den ene, det var patentet udløb for den der blanding, og så begyndte man at markedsføre den ene, så man anså for ikke at være særlig allergifremkaldende. Men det er altså slet ikke rigtigt. Det har været sådan, at vi har haft både 5-10% af vores patienter, som har haft allergi over for det her og her. Til højre kan I se selve den kemiske formel igen, sådan en lille bitte molekyle, og så en positiv allergitest over for. De fleste, der bliver allergiske over for MI, var på grund af kosmetik- og hudplejeprodukter, men der er også en ikke ubetydelig del, som er arbejdsbetinget. For eksempel bruges der jo meget konservering i maling, og alle maskinoperatørerne, smedene, skagerolierne, også en hel del sundhedsarbejdere, som er i kontakt med sæber, håndrens og vådservietter. Så, og det særlige ved den her MI-allergi, det er, at den også afdamper. Så det er et lille kemisk stof, der kan afdampe for nymalede rum og flader og udgive nogle ret udbredte eksemer. I kan se, hvordan det sidder der, hvor luften rammer i nakken. Og det uheldige er, at MI findes i mere end 90% af maling. Og vi har lavet sådan et forsøg for nogle år siden, hvor vi malede i nogle kamre, og så målte MI-afdampning til luften. Og man kan se, det er højt i starten, men det fortsætter jo faktisk i halvanden måned med små mængder. Og det kan give nogle ret langvarige og kroniske eksemer. Og det er stadigvæk sådan, at mere end 90% af malingen, vi har lavet en helt ny undersøgelse, indeholder det her stof, og det er et problem for malerne. Og desværre er det sådan, at der ikke er for eksempel nogen forskel på, om man har miljømærket maling eller ikke miljømærket. Der er lige meget MI. Så det er på mange måder lige netop med maling et uløst problem. Det vi har til at hjælpe os, til at informere os, til at forebygge med, det er jo sikkerhedsdatabladene. Og det er jo også altid, det er jo bare fuldstændig afgørende for, at vi kan gøre de korrekte ting på arbejdspladsen. Og I ved måske alle sammen, at man kan kigge ned i sikkerhedsdatabladet og se, om nogle af stofferne har mærket H317. I gamle dage R43, det er udtryk for, at der er nogle stoffer, der kan give allergi. Når vi har haft et projekt, hvor vi gennemgik en hel del sikkerhedsdatablade, så var på patienter, der kom og havde et hudproblem, så var vores erfaring, de ofte ikke er komplette. Og det er faktisk sådan, at der er væsentlige mangler omkring allergi i mindst en femtedel af dem. Og derfor har vi en meget udvidet procedure. Hvis vi mistænker noget, et produkt som årsag, så er det ikke nok at kigge i et sikkerhedsdatablad. Så er man nødt til at spørge producenten om, hvad er det, jeg kigger her, der er ingen konserveringsmidler, det er jo et stof eller et produkt.
med en vandfase, hvad er egentlig konserveringsmidlet? For ellers så får man jo ikke lavet den korrekte vurdering af årsagen til patientens problem. Det, der er sket fra februar 2018, det er, at der er kommet krav om advarselsmærkning af MI i lave mængder. Meget lave mængder. Det er jo faktisk på et dansk initiativ. Og indholdsdeklaration i endnu lavere mængder, så de bør, hvis de overholder lovgivningen, næsten altid fremgå, hvis der er MI i produkter på arbejdspladsen for sikkerhedsdatablad. Så lidt læring for allergi over for epoxy. Det ses i vindmølleindustrien, og det ses jo i særlige erhverv. Det kan faktisk ses alle vejen, men der, hvor man bruger det, man hyppes hos gulvlæggerne, malerne, bygningsarbejderne. Og det, der er, det er, at når man har jo to faser, en resin og en hærder, og indtil at man har blandet dem, og de er hærdet, så er der meget, meget stor risiko for allergi. Og det kan opstå, hvis man kommer i kontakt med uhærdet epoxy ved spild eller luftbåren udsættelse via hærderne. Man behøver bare spilde en gang på sit tøj, så kan der opstå en allergi. Og der kan jo være en masse uhensigtsmæssige arbejdsprocedurer, der gør, at man kan komme til at få stænk og spild. Også hvis man sliber på uhærdet epoxy, så kan man også få en allergi. Og konsekvenserne, som vi har set før i en undersøgelse, vi har lavet, så er det jo, at man både må skifte job, men også en del måske egentlig går ud i arbejdsløshed, når man først har fået sådan et problem. Ja, og de tyskerne har lavet en egentlig sammenligning af epoxyarbejdere med epoxyallergi, med de, der arbejder med epoxy og ikke får allergi. Og det har de set, at det hænger sammen med, at man arbejder mange timer med det. Man bruger jo uhensigtsmæssigt tøj, ikke ordentligt påklædt, og uegnede handsker. Og vi har faktisk også i vores egen undersøgelse set, en del af dem, der får allergi, faktisk ikke har været på epoxykursus. Så det er rigtig vigtigt, og det er ikke fordi, det er specielt epoxyallergi, men det er en helt generel læring, at det er jo rigtig vigtigt at vide noget om kemiske stoffer, man arbejder med på alle niveauer i en organisation. Man skal undgå spild, man skal ikke forurene omgivelserne, man skal have de rigtige og rene beskyttelsesmidler på, og når det er epoxy, kan man kun arbejde med fuldt hærdet materiale. Hvis man har en organisation, hvor der bliver kontaminering, det gælder også tandlægeklinikker, det kan gælde frisører, hvor man kan finde de her svært allergifremkaldende farvestoffer, f.eks. på borer og børster og vogne. Der skal bare én medarbejder til at øge risikoen for de andre. Så det er sådan nu, at på frisøruddannelsen, der skal man holde orden, når man er op til eksamen, for ellers så dumper man. Ganske kort om nikkel i arbejdsmiljøet. Nikkel er jo meget noget, man får en allergi over for i privatlivet, men der er faktisk en hel del håndholdværktøj, der kan frigive nikkel. Og når man har kigget på forskellige erhverv, kan man se, at låsesmede og tømmer og kasserer, de er meget udsat for nikkel på en arbejdsdag. Og rent faktisk kan man måle, om nikkel frigives ved sådan en lille spottest, og man kan også måle, det bliver testen lyserød, og man kan også måle det egentlig på et aftryk af hænderne, for at se, om man er nikkel udsat. Og vi har lige haft en patient, som havde en privat nikkelallergi, og det kunne meget nemt være end der, hvor man så siger, jamen, det var jo en, der vaskede meget hænder på arbejdet, så det er jo nok en privat nikkelallergi, og så har du et irritativt kontakteksem, og så kører det den vej. Men vi gik ud på arbejdspladsen og så på en hel masse genstande og lavede den her spottest, og fandt faktisk, at hun i løbet af 30 minutter berørte 27 genstande, hvor de 10 var positive, og så lavede vi også en spottest efter 30 minutter på hendes hænder, og der er en betydelig nikkeldeponering. Hun har jo et allergisk eksem over for nikkel, men det her bliver bare ikke gjort ret tit. Så forebyggelse omkring nikkel i arbejdsmiljøet. Faktisk er det sådan for REACH, at genstande, som er langvarig kontakt med hud, skal overholde nikkeldirektivet. Og det skal også overholde det, hvis der er kontakt med en genstand, man bruger 10 gange 3 minutter inden for 2 uger, eller 30 minutter kontinuerer en gang inden for 14 dage. Så det er en hel masse genstande. Det gælder også genstande i arbejdsmiljøet. Det var ligesom nogle enkelte eksempler på allergifremkaldende stoffer. Jeg vil sige, at inde på vores hjemmeside er der jo faktisk rigtig meget information om forskellige
erhverv og især også om allergi. Tak.